godt lavet, og det er en fremragende aflevering, og så KABA til 1-1. Sikken en aflevering, det er faktisk den, der... Stier til værs. Yttergaard. Kan juste ind til SORY KABA, SORY KABA, så har vi udligningen her i de døende sekunder. Og så gik det stærkt, SORY KABA til 1-0. Så vi får en åben chance her, FC Midtjylland. Det ligger glimrende mod Kajuste, og Svirchenko og Kabata bringer hjemmeholdet foran med 2-mål. Sisto, klassisk aflevering fra ham. KABA med muligheden. KABA sasker til den, og mesterne er i front i Aalborg. SORY KABA. Svirchenko. Multi Coles, som plejer at være glad for et indlæg eller to her til KABA. Kabum! 3-1 til Midtjylland, der har ligget. Han har været voldsomt godt kørende målmæssigt, men lige præcis mod FC København plejer han at være skarp. KABA er usvigelig sikker, og FC Midtjylland tager en utrolig tidlig føring. Paulinho. Et godt indlæg, KABA, og så har det udlignet. FC Midtjylland, det er et fantastisk indlæg, og der skal altså... En uges ferie. En uges ferie. 10 måneder. Her er så 2-0, og det er KABA, der slår til, og det er jo på ægte... Det er udfordret på Bengtsson. Det er faktisk skabt fra Kalle Jørgen, det er godt lavet. Og så kommer ud ind, han fanger den ind. Og ved dagens stolpe KABA får scoret igen mod... Groß, der Brasilianer. Und da das 1-0 durch KABA. Det her, det er over i den særdeles vigtige afdeling over for Kalle Jonsson. Går til bolden her og scorer sikkert, bringer Midtjylland på 1-1 her på MCH Arena. Der er Birka her, der brager afsted. Forbi Nielsen ind og afslutter. Og den bliver fulgt op med 1-0. Der kommer KABA, der var han på sin plads her og bringer fortjent FC Midtjylland foran med. Nielsen, der får hættet væk. Svirchenko, der får den. Får ikke ordentligt træk på den. Det kan føre sig hvad som helst, det der. Oi. Og det lige ved. Det kommer der. 1-0. KABA banker den ind. FC Midtjylland. Lige op. Vi gider ikke alle de ophold i spillet. Vi kan slå over tingene. Det vandt der. Indlæg 3-0. Igen. Og det her, det er afgørende. KABA. Og send bolden ind bag lansingen. Det lykkes for ham, og 1-0 til Midtjylland i første halvlegs overtid. Og... Romado prøver bare at hætte den op mod KABA. Det kan godt blive farligt, det her. KABA sender den i mål til 0-2. Simpel. Der er Vanda, shooting chance for KABA. Det er sådan noget, for Midtjylland. اللاعب احمد حسن عفوا اللاعب تريزيجيه بنغالي فودي كويتا وادي كوره وادي هدف التعادل عن طريق سوري كابا